Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til noget, som jeg ikke har lavet i sindssygt lang tid på min kanal. Det var noget, som der egentlig var meget på mode i FIFA 16, føler jeg. Noget, jeg rent faktisk lavede utrolig mange videoer med, som virkelig også carried min kanal dengang. Som jeg ikke har lavet sådan overhovedet ikke næsten i FIFA 16. Jeg tror faktisk ikke engang, jeg har lavet en challenge rigtigt. Har jeg det nogensinde? Det er faktisk et godt spørgsmål, men jeg tænkte, ved du hvad? Hvorfor egentlig ikke bare gøre det? Fordi jeg er 100% på, at der sikkert er mange af jer, der godt kunne tænke jer at se det. Og jeg kunne også godt tænke mig at lave det. Så hvorfor ikke bare hoppe direkte ind i det? Det er altså, som I kan se på titlen, en Foot Draft Challenge. Og det er altså meget, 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 meget kort fortalt. Simpelthen bare en draft, der går ud på at få det draft med flest skills. Altså det draft, der er flest skills. Så hvis der kommer fem spillere frem, og en af dem har 3 stjerner skills, en har 4 stjerner skills, 2 har 2 stjerner skills, og så den sidste har 5 stjerner skills. Så er det den med 5 stjerner skills, jeg skal vælge. Det er den spiller, der har flest skills, som jeg tager en ligegyldigt hvad. Og hvis at der er 2 spillere, der har det samme antal stjerner i skills, så skal jeg vælge den af de 2, der har mest i weak foot. Så lad os sige, der er 2, der har 5 stjerner skills begge 2, men den ene har 5 stjerner svag foot, den anden har kun 4 stjerner svag foot. Så er det den med 5 stjerner svag foot, jeg vælger. Hvis der så igen at 2 spillere eller flere, der har det samme både skills og weak foot, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Men det finder jeg ud af. Men anyways, lad os bare hoppe direkte ind i draft med det samme. 15.000 mønter betaler vi. Jeg burde egentlig tilføje FIFA point for at gøre det med det, fordi 15.000 coins er sygt meget egentlig. Det er egentlig virkelig meget. Meget bedre. Så vi går så ind her engang. Lad os få valgt en formation, og den her tror jeg er rimelig nem. Er det egentlig bare en 4-1-2-1-2 bred, vi tager? Jeg er faktisk også okay glad for den her 4-3-3 balance. Men den her er selvfølgelig også god. Jeg tror, vi tager den her 4-3-3 balance faktisk. Den kan jeg rigtig godt lide i år. Så vi går så ind her, ser spillerne med det samme, og vi kan altså se, vi har faktisk 4 spillere alle sammen med 4 stjerner skills. Så det er jo så nemt. Nej, Di Maria 5 stjerner skills. I FIFA 16, eller FIFA 17, der er jeg fuldstændig glemt. Nå, så det er så nemt. Det er Di Maria, vi tager. Første spiller ind på holdet 5 stjerner skills. Han slår altså samtlige af dem, der kun havde 4 stjerner skills. Hopper til den næste her, og den her gang er vi igen på Dybala. Vi har Suarez, Ibrahimovic, og det er de 3, vi kan vælge imellem. Så vi skal have den med højst rated svag fod, og det er altså Suarez eller Ibrahimovic. Og nu var der så, der skete det her, jeg havde håbet på ikke ville ske. Men jeg går egentlig bare ud fra. Det skulle måske have sagt til at starte med, fordi nu virker det bare som om, jeg absolut vil vælge Suarez. Men altså, han skal jo prøves, og jeg tror egentlig bare, hvis der er 2 spillere, har det samme, så vælger jeg den bare selv. Mest af alt, fordi Suarez er fucking sindssygt. For jeg faktisk gerne prøve ham. Nu vil jeg ende på det. Men okay, vi har den næste venstreving her, og det er selvfølgelig Neymar Jr. Ronaldo er tæt på med 9 stjerner i alt, men Neymar har altså 5 stjerner, så det er altså ham, vi tager. Han linker også fint op til Luis Suarez, så det gør ikke noget overhovedet. Sætter man på holdet, hopper videre til midtbanen med det samme her. Den her er lidt svært, der skal jeg nok lige at kigge på, hvad de forskellige har. Det bliver i hvert fald ikke Danilo, kan jeg sige. Det bliver højst sandsynligt Gündogan. Ja. Det gør det. Det er Gündogan, der har mest slår lige præcis Hamsik med en enkelt stjerne. Passer ikke særlig godt ind på holdet, men måske kan vi få et eller andet til at fungere med det. Hvis det er Herrera, bliver det 100% her. Yes, selvfølgelig. Han ligger faktisk fint op med Gündogan på grund af Premier League-linket. Så måske en lille bit smule spændende der. Kommer til den næste, og det må vel være en... er det en Klein, vi er ude i faktisk? Det er Pels, er der også, og Florenzi. Så hvem bliver det nok? Det bliver højst sandsynligt Klein på grund af Premier League linket, det tror jeg også det er, vi går med. Lad os lige få taget ham her defensiv midten med det samme. Så det ligner en Yaya Touré indtil videre, og det bliver det også. Det passer mig faktisk perfekt, fordi han linker op med det her Premier League, vi har gang i. Også et grønt link til Gündogan, så det er faktisk overhovedet ikke slemt. Nede på den næste, hvem har vi? Det kunne godt forestille mig, at det er en Felipe Luis eller en Azpilicueta, og det er det også. Og det bliver selvfølgelig Azpilicueta, vi tager. Han linker op til Gündogan op på centralen midten der. Så det er fint nok faktisk. Lad os se, om vi kan få... Kan vi... Er det aldrig virkelig, vi skal have fat i her? Det håber jeg, det er. Ser det ikke ud til indtil videre? Er der ikke nogen, der slår ham? Der er faktisk ikke nogen, der slår aldrig virkelig. Fantastisk, fordi så tager vi bare ham. Passer perfekt ind. Jeg var lige bange for sådan en, som Hummels sikkert havde 4 stjerner svag fået et sted. Det ville være så fucking typisk. Men det der, det er fantastisk i hvert fald. Så han passer perfekt ind. Lad os hoppe til målmanden. Der skal vi så have den. Det er jo egentlig bare den her mest svag fod, og der tror jeg altså kun Lloris har 1 stjerner svag fod. Fuck, det har han også. Ja, så det bliver ikke Lloris. Det bliver, okay, Jan Sommer 4 stjerner svag fod. Hold da kæft. Ja, det bliver Jan Sommer.
Dammit, Lloris kunne have været sindssyg at få der. Kunne vi få Messi her? Kunne vi få Messi på den her? Det tror jeg, det er. 4 stjerner, 4 stjerner. Det slår Müller, men det... det slår Lajun lige præcis, ikke? Han har faktisk 5 stjerner svag fod. Det vidste jeg ikke. Han har kun 8 stjerner samlet. Müller har 7 stjerner samlet, men Messi har altså også 8 stjerner samlet. Og det betyder altså, at vi må vælge frit mellem ham og Lajun. Og den er selvfølgelig rimelig tydelig. Det bliver Messi. Giver vanvittig kemi op på højre vinge. Så det er faktisk et sygt nok angreb, vi har skrevet sammen der egentlig. Så vi har kun 7 spillere tilbage. Vi skal vælge imellem. Og draftet ser engang sådan vanvittig skidt ud faktisk. Men jeg vil bare lige håbe på, at vi mindst lige kunne fuldende forsvaret. Og lige få en Premier League målmand på os. Og det får vi ikke. For fuck's sake. Næste spiller. Det her, det... Den er jeg faktisk lidt tvivl om. Danilo er det vel? Er det ikke Danilo? Det er Danilo. Vi skal have, jeg ved egentlig ikke, om han kunne linke op på en eller anden speciel måde. Det tror jeg ikke rigtigt, vi kan få til at fungere. Dammit. Og her er det altså så, den sidste spiller. Please, kan vi ikke få et eller andet, bare en lille bit smule. Bisen her. Please. Lad os gå ned. Lad os tage ham. Lad os se, hvad det bliver til. Og det ligner et vildt Salah-kort faktisk. Er det ham, vi skal tage os? Det er det. Rent faktisk. Så det er Salah, vi tager. Og det kan jeg ikke rigtig prøve mig over, fordi kortet er sindssygt. Men han passer ikke ind. Well, det var ikke fordi, det var et sindssygt dårligt draft overhovedet. Vores angreb er sindssygt. Først og fremmest. Vores midtbane er okay. Faktisk okay tilfredsstillende. Og forsvaret er jo heller ikke sådan fuldstændig dårligt. Vi har en team of season dernede. Nogle decent backs. Men vi har altså bare lige en random sølv centerback midt i det hele, som bare lige tror, at han kan være der. Så lad os få valgt træneren tilholdet. Vi får Pep Guardiola. Det må vel også egentlig være ham, der giver det meste kemi. Han er spansk, han er fra Premier League. Lad os kigge. Og det, ja, det er det også sammen med ham fra Bundesligaen. Så 40 kemi kommer vi op. Eller altså, selvfølgelig mere end 40 kemi. Nu har jeg bare lige byttet rundt, så de fik de rigtige chemistry styles. Men man kan jo så sige på den anden side, altså hvad havde jeg forventet et eller andet sted? Jeg er faktisk okay tilfreds. Vi får faktisk 90 rating, eller 90 holder, som faktisk er overraskende godt, og jeg kan sikkert finde en måde at gøre det endnu bedre på, men det magter jeg sgu ikke gå op i. Så vi kan se, det jeg kommer til at gøre in-game, det er egentlig bare, at jeg smækker Azpilicueta ind på centralback, selvfølgelig, og så fyrer jeg altså... Er det Danilo eller Kappa, vi tager egentlig? Fordi Kappa er sådan set lynhurtig, men Danilo er bedre defensiv. Jeg tror, det bliver Danilo, fordi så gør vi det egentlig sådan her in-game. For jeg har ikke så mine draft-videoer sidste år. Det, jeg plejede at gøre, det var, at jeg egentlig bare tager én draft med holdet. Jeg gider ikke til at sidde og ligesom skulle spille et helt draft med det. Fordi det bliver så et seriøst. Så jeg spiller bare én kamp med holdet for hyggens skyld. Ser, hvad det bliver til, og så bliver det egentlig det. Så ja, lad os bare hoppe direkte ind i kampen. Og den udfordring, der venter, ser altså således ud. Faktisk utrolig mange gode spillere på det hold, og Aubameyang, ved jeg, bliver lidt irriterende at skulle have med at gøre. Men der er ikke så meget kemi på holdet generelt, og det håber jeg egentlig, at jeg kan vinde en lille bit smule på. Åh, come on. Han må ikke komme igennem der. Han kommer hele vejen også. L2, R2, OP, og han får et heldigt rebound-mål, fordi at min forsvarsspiller selv, man løber ind i målmanden. Fedt spil. Eller det er bare godt spillet. Det er så galt spillet, men hvad skal man gøre mod det der L2 R2? Jeg kan ikke gøre en skid for at forsvare mod det. Det er fantastisk spillet faktisk. Suarez får den her. Kan han komme ind i feltet? Det kan han faktisk godt, Suarez. Så skal der selvfølgelig være mål. 1-1 bliver det. Altså vores første afslutning i hele kampen overhovedet. Måske en lille smule ufortjent vil jeg gerne gå med til, men så alligevel ikke, fordi hans mål var ren 1. Men fair nok, rigtig godt lavet af Suarez. Kølen afsluttet 1-1. Det er en vigtig tackling det der. Så kan vi køre. Får lige prikket den. Hit eller finder Suarez igen. Skulle man ikke bare prøve udefra egentlig? Ja, okay. Nu presser vi lidt for højt. Rigtig dumt lad, altså prikker vi den også bare lige videre til ham der, come on. Skyder lige forbi Messi, hvad er det for noget forsvarsspillervejende der, det er håbløst. Come on Suarez, de skal vindes den der, de skal vindes, så nu kan han så komme igennem her. Bakker lidt tilbage, Messi, det der, det er en god stopfind, den sætter mig faktisk fuldstændig af. Godt mål.
Men fuck, hvor er det til grin, at Suarez ikke vinder den, vi skyder op på ham. Det er så langt ude, at man forventer, man har en angriber, kan vinde hovedstøtter, men nej, tror om igen. Jeg må så give ham det. Det er et godt mål. Han sætter mig fuldstændig. Come on, det er godt spillet. Godt taget. Sommer. What? Hvor er bolden henne? Okay. Hvor er ude til Jernsbak? Dammit. Kan skyde på mål her. Godt taget Sommer endnu en omgang. Ah, come on. Så løber han hele vejen med sig. Lægger den på midten. Og det der, det... my god. Well. Hun samler Luis Suarez lige op. Kan faktisk tage hele turen Suarez her. Uff. Ah, dammit. Det er så, hvad der sker, når man har alle mand frem. Han kan køre lidt i... okay, hvad er tung? Eller alt for reelt. Det er så godt, jeg er bagud 4-1 nu, og det kan være fuldstændig ligegyldigt, men... hvad var det der? Det er godt, jeg ikke har betalt, hvor meget han den koster. 300k, eller... ej, det håber jeg godt nok, at den koster. Godt, jeg ikke betalte sådan 100k for det der. Ja, og således bliver der flot af 4-1 taber vi. Fortjent nok, han var bedre. Vi havde ikke en skid at komme efter, faktisk overhovedet ikke. Vi havde den ene chance, vi scorede på. Og så var det sådan lidt det, vi kan også se på statsene. Fuldstændig udspillet. Fuck it, fair play til ham. Han var bedre. Længere er den ikke. Lad os bare hoppe ind i pakkerne med det samme. Vi får en 5k pack, og vi får ikke nogen rare spillere. Sikke en overraskelse. Men vi har selvfølgelig endnu en 5k pack. Og skal vi ikke lige ved på, at vi selvfølgelig får en fantastisk rare... oh, wow, okay, vi fik rent faktisk en rare spiller. Ah, okay. Og så har vi så til sidst en legespiller. Mellem 86 og 90 vurdering, det er egentlig sindssygt højt. What the hell? Okay, selvfølgelig så får vi nok det lavest rated. Nej, vi får faktisk Oblak. Ja, nå ja. Men okay, fair nok. Det var altså det for den her Foot Draft Challenge. En skam, det ikke kunne blive til mig mere, men som sagt, vi mødte en spiller, der var bedre end os. Og længere er den ikke. Men udover det, så er der så ikke andet at sige end tusind tak, fordi... er ligesom alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Hvis I kunne tænke jer at se endnu flere draft challenges, så lad mig selvfølgelig også høre, hvilke challenges I kunne tænke jer at se mig lave ned i kommentarfeltet. Så skal jeg prøve. Altså, jeg kommer selvfølgelig til at lave alle sammen, men hvis der er nogen challenges, I har lige i tankerne, som I kunne tænke jer at se mig lave, skriv det som sagt ned i kommentaren, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre til næste gang i hvert fald. Men for nu, så er der ikke andet at sige end tusind tak, fordi er ligesom alle sammen endnu en gang. Husk selvfølgelig, smid et like på videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.